Jeg har elsket deg så lenge jeg kan minnes, og sverme for din stemmes dybe klang. Hvor finnes ikke undring som en kvinne, der elsker i for aller første gang. Selvfølgelig er der noget at gøre, hvis bare den rette mand kommer til. Åh, tror du ikke, vi har søgt? Men hvor er den rette mand? Det er mig, og jeg lover jer, hvis I bare vil hjælpe mig, så skal jeg aldrig glemme jer. Selvom der kommer nye folk på gården, og det gør det selvfølgelig. Vi skal være en masse. Nummer? 102. 102? Hvor meget? 8,2. 8,2, det er fint, hva'? Jeg er ikke nogen nikkedukke. Herregud, de kan ikke bare sidde der og sige nej. Jo, det kan jeg. Ryggen kom til sig. Og adel, tante Sofie, er det ikke det stærkeste og bedste landet? Er det måske ikke disciplin og tugt og tradition? Jeg skal vise jer adel for pligter. Jamen... Eli, ræk mig der så. Ja. Nu slutter vi to et forbund til besejrelse af hende, jeg elsker. Ja, lad os bare slutte forbund. Men nu må jeg hjem. Godnat. Godnat. Det havde også passet så store, Arle. Hvad pokker skal du nu også elske en anden en for, dit fjolles? Jeg kan ikke gøre for det, Ellie, men hvis du så hende... Ja, hun er yndig. Vi har besluttet, at du skal giftes med Ellies mor. Jamen dog! Jamen det har vi da! Med deres mor. Og livestrop. Rigtig hjertelig velkommen. Og så yndig, de synger. Ligesom deres mor. Nej, går de op ved vores mølle derhjemme i aften? De holder mad og stenhold, hva'? Ja, det gør jeg. Der er jeg jo fyldt. Ja, gudskelov, at vi har den grevinde til at kæmpe for vores betrængte adel. Ja, det kan så sandelig nok gøres nødvendigt, disse bagvendte siger. Lykke bort, de optimist, vift med næsefløjen. At dit liv er tomt og trist, det er en gammel løgn. Piger er der masser af, drenge lige så. En i livet skal man have, brav og masse på.